Hej YouTube, velkommen til en ny video her hos Anna Andersen. Og det er måske ikke så meget vildt det her, på grund af, at jeg først og fremmest har ikke uploadet det i ret lang tid, på grund af, jeg har været en grund, det var bare, jeg vil drøje til at uploade det godt vejr, og hvis I ikke ved det, så er det stadig godt vejr, det bliver godt vejr i så lang tid. Og så også det med, at man lever i Danmarks tørste by, fordi ja, det min by er stolt over at være, på grund af, at vi har ikke andet end Danmarks største by, og der er vi alligevel ikke længe, sådan inden om 5 dage eller sådan noget. Men i hvert fald, jeg har ikke sådan noget, jeg kan lave i dag. Jeg har ikke nogen idé til i dag, så det er også mest bare for at sige, at jeg er her, kan man sige. Og måske fortælle, hvad der sådan er sket, gået imens, at jeg har været her. Jeg tænker, at næste uge der, for mindre vejret er 40 grader, sådan noget, så tænker jeg, at jeg har en god idé til en video, jeg så vil lave. Så ja, og så er der også et spil, jeg har på at bestille, der er kommet ud i dag, som jeg skal spille, fordi ja, jeg har sat spil over YouTube. Og sådan, det burde jeg ikke sige sådan højt. I hvert fald, jeg har ikke oplevet i 3 uger, og den første uge, der tror jeg bare, det der med, at det her begyndt at blive varmt, og sådan noget, så sådan lidt, gider jeg lave en video der? Nej, og det er også fordi, hver gang jeg har så været fri om fredag, jeg tænker, og jeg har god tid til at lave videoen. Problemet er bare, at jeg er vildt dårlig til at lave en video, når min familie er hjemme. Og jeg hader at gøre det på grund af de... Jeg synes lidt akavet, at de sidder sådan og ser det. Så det kan jeg desværre ikke gøre. Så var der næste weekend, jeg tror jeg skulle ind og se Infinity War der, hvis... Jeg ved ikke, om den kører længere. Jeg skulle være ved at se det på grund af, at indså efter 2 uger, den har været ude at spille, at... Okay, jeg er nødt til at se den, på grund af, at den faktisk er god. Så det gjorde, at det koster så også lige en mere video. Og så sidst, jeg tror det var mere weekend igen, hvor jeg tænkte, det er jo så også lidt efter, så at nogle af mine venner begyndte at komme og spørge, hvorfor jeg ikke uploader, så tænkte jeg sådan, okay, jeg uploader, men jeg har ikke nogen idé i dag. Så det er lidt det, at jeg har ikke nogen idé i dag, men jeg har en idé til næste gang, og det er lidt større. Og så har jeg også været vildt træt, men jeg har lavet beep-test og styrketræning, og hvis I ikke er klar over det, jeg er ikke stærk, så det går ikke godt med at lave beep-test og styrketræning til, selvom det kun var 2 timer at prøve det. Og selvom jeg ikke fik topkarakter, selvom jeg var en af de tre sidste, der var tilbage. Nej, det gjorde jeg ikke, behovede. Jeg manglede en frem og tilbage. Det fandt jeg først ud af, da jeg stoppede. Men i hvert fald, jeg har en god video til næste gang, så... Der vil jeg bare begynde at forberede mig på, og ellers så, hvis I vil lide den video, give det et like for at have det. Og så ellers, så ses vi på næste fredag til en god video, og det lover jeg. Ses!